Hun går ind på den nærmeste McDonald's. Til dejlige lækre Køjnofers. TV-reklamer. Alma er sulten. Alma er sulten. Alma er sulten. Alma er sulten. Og biografen. Hun har altid sin smartphone på sig, og derfor er det nemt lige at snuppe en køjen, når hun ser en. Nu har Biografen. Hun har altid sin smartphone på sig, og derfor er det nemt lige at snuppe en køjen, når hun ser en. TV-reklamer. Og biografen.